Velkommen mine damer og herrer til sidste drejeskiveshow i dag. Mit navn er Steffen Christen, og jeg er så heldig, at jeg har en oversætter på tysk. Herzlich willkommen zur letzten Drehscheibenshow. Mein Name ist, also der Name meines Kollegen ist Steffen Dressler. Mein Name ist Lasse Rosenbund. Ich werde Ihnen übersetzen, was er Ihnen erzählt. Die erste Lok auf der Drehscheibe ist aus Schweden, die gehört dem Schwedischen Eisenbahnmuseum und ist, hat die Bezeichnung SJT41. Die Bühne ist aus Nohab in 1956. Die ist 1956 bei Nohab in Schweden gebaut. Und hat einen DM12-Zylinder 567 C. Lokomotiven, die sich die Bühne der Chefrangierung der Vier-Lokomotiven. Die Lok wurde ursprünglich als Vier-Lokomotiven gebaut. Und auch im Streckenverkehr auf Bahn, Kohle, Elektrifizierung eingesetzt. Jeg ved, at min ledsager, jeg skal lige spille hjertet for, efter at på drejsiden og har taget tilbage, så der minimum er en meter. Det er så lige til, at jeg kører over, det er drejsiden. Men lige her, så vil jeg faktisk have billedet af hele lokomotivet, mens det står med drejsiden. Ja, jeg er til vissen, at var strømsprocessen på den drejsiden. Det var vores ansigt en rigskommotiver. De er nok til at få sammen, men det er der motorlejsen, det er der ansigt af mix. Og I kan se, at det er virkelig svært lidt, så vi kan tage Lars foran ude på lidt. Nej, det er det. Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det?